Jeg skal fortælle om lyd, og lyd det er udbredelse af trykbølger i luften. Lyd det kan ikke brede sig i det tomme rum, det breder sig i materiale, såsom medie. Lyd er altså longitudinalbølger, som det er overtryk og undertryk, der udbreder sig gennem luften. Overtryk det svarer til bølgetop, og undertryk det svarer til bølgedal. Lydbølgerne bevæger sig igennem luften med ca. 340 meter i sekundet. Når vi hører en lyd, er lydstyrken bestemt ved bølgens amplitude. Når du så skruer op for lyden, for eksempel på dit musikanlæg, så er det lydbølgernes amplitude, du kan høre. Altså det er den, du hører. Frekvensen derimod, den bestemmer så, hvilken tone du hører. Et godt øre kan høre toner mellem 20 Hz til 20.000 Hz, og det er derfor, vi ikke kan høre højere. Altså højere end det er for lyst, og dybere end 20 Hz, det er for dybt. Der er altså en sammenhæng mellem lydbegreb og bølgebegreb. Altså lydstyrken og amplituden, den giver så en stor amplitude giver en stor lyd, og en lille amplitude giver en lille lyd. Og det er det samme med tone og frekvens, at hvis der er en stor frekvens, så er det en høj, lys tone, og en lille frekvens, det er så en lav eller dyb tone. Vi havde så, hvor vi skulle aflæse bølgelængden og amplituden på dette. Og det er så, at afstanden for bølgen, den ser ud på en bestemt måde. Det er altså sådan, at den kaldes bølgelængden, og man kan også beskrive det med bogstavet lambda. Den afstand måles så i dette tilfælde i meter. Amplituden er, hvor meget bølgen den svinger. Frekvens det er så antal svingninger per sekund, og det måles i hertz. Antallet af de gange bølgerne svinger, det kalder vi så frekvensen. Bølgetoppen, den kaldes så, det er så toppen af bølgen, den hedder bølgetoppen. Bølgedal er så det laveste punkt i bølgen. For eksempel hvis frekvensen den var 2 Hz, så vil perioden mellem de to bølgetoppe være 1,5 eller 1,5 i sekundet. T er betegnelsen for perioden. Desuden kan vi beskrive bølgens hastighed med V, og den angiver så, hvor langt en bølge den bevæger sig per sekund. Der er så denne bølgeformel, som vi så bruger til at udregne det, hvor at V det er hastigheden, og F det er frekvensen, som vi så måler i hertz. Lambda det er så bølgelængden, som så kan være alt afhængig af det, man har opstillet. Hvis det nu er målt i meter, så er det så meter. For eksempel, hvis vi siger, at bølgelængden den er 4 meter lang, og frekvensen den er 80 Hz, så skal man så gange de to, og så får man så hastigheden. Og det bliver så 320 meter i sekund. Doppler-effekten er så betegnelsen for det fænomen af frekvensen af bølgefænomener. For eksempel lys eller lyd, og det varierer afhængig af kildens og modtagerens hastighed i forhold til det medie, bølgerne bevæger sig i. Vi havde så et forsøg, hvor at vi havde stående bølger på en snor, og sådan er den fastspændt i den ene ende, og så bølgerne, som så løber frem og tilbage, så vil de enkelte svingende dele, de vil samtidig udføre bevægelser i begge bølgesystemer. Hvis så bølgelængden den har en længde, så der kan være et helt antal på det halve af snoren, så vil man kunne se stående bølger på snoren. Det skyldes, at bølgerne går i såkaldt resonans, altså af forstærkningen af lyd ved tilbagekastning fra en overflade eller ved samlet vibrationen hos en genstand i nærheden. Vi har også om fysiske størrelser og enheder, og det er så en fysisk størrelse, som vi så har, det er lambda og frekvens, og de er fysiske størrelser. Og meter er så det, vi måler lambdaen i, og frekvensen er det så hertz, hvor vi måler det i. Et andet eksempel, det er, hvis massen den er 50 kilo, så er massen den fysiske størrelse, og 50 det er talværdien, og kilo det er så enheden. Altså en fysisk størrelse skal man altid angive en talværdi og en enhed.